opstillet 4 spillere. En af dem skal bare være sikker på det er 3 personer. Vil du starte? Velkommen til. Vi er her med det allerførste game i League of Legends her til Power Lane. Det allerførste lane, de altså holder. Vi sidder her sammen med Marienlyst Esport og BX3, som vi ikke er helt sikre på, hvad det står for, men vi er allerede i Pink Bandface, så kan vi så gå i gang. Vi har været nede og snakke med begge hold, og indtil videre ser det ud som om, de alle sammen er klar til at skulle vise, at de i hvert fald er klar til at komme videre til finalen her til det allerførste League of Legends lane event, der er her fra Power Lanes side af. Vi får et bane fra Rek'Sai og så Nidalee. Hvad siger du om de to banes? Altså jeg kan i hvert fald godt lide Rek'Sai, fordi Rek'Sai er så stærk lige nu i jungle, at der er bare meget mobility, altså hurtigt komme rundt på mappen. Hun kan virkelig komme igennem jungle, sin first clear, rigtig hurtigt. Og det er simpelthen noget, Nidalee ikke kan meget mere, så jeg er ikke helt sikker på, hvorfor vi banner, men det kan sagtens være, at en af deres junglers er rigtig god på Nidalee. Det er også mere, fordi Nidalee har en god måde for at komme ind og netop lave de her trade-offs early game, når man spiller som jungler. Fordi rammer hun med sit spear, så har hun altså god mulighed for at komme ind og lave gank potential. Og igen, hvis der er en af dem, der spiller hende rigtig godt, så ville det altså være en af de svære at spille mod. Men Rek'Sai igen har altså også meget mobility, når man tænker early ganks. Og i forhold til den skade, hun kommer ud med, så skal man altså også passe på. Så igen, et godt bane fra begge sider, at sørge for at eliminere nogle af de lidt stærkere banes, hvis de er eller picks over på jungle-siden, hvis de altså har nogen, der mener dem. Ellers så har vi Elise og Fiora, der bliver bandet her. Hvordan tænker du med de to? Altså, i hvert fald fra ML's side, altså Marienlyst Esports side, jeg er vild med de gank eller bands, de kommer med, fordi at Rek'Sai og Elise, i min optik, er de simpelthen de to stærkeste junglers lige nu. De kommer igennem deres early clears rigtig hurtigt, og det er simpelthen noget, der bliver prioriteret så stærkt i det spil, som vi er i lige nu, i den meta, fordi at du skal bare igennem så hurtigt som muligt, du skal komme ud i lanes, og så handler det om at påvirke det så hurtigt som overhovedet muligt. Så jeg elsker de bands, de kommer med, men altså, mange af de stærke junglers er væk, så jeg glæder mig til at se, hvad det nu picker. Men det er også lige netop det der tårn er blevet så vigtigt, det allerførste tårn, der kommer til at blive taget i spillet. Det giver så meget ekstra guld, så derfor, hvis man så får at fjerne nogle af de der hurtige pushers, der kommer fra en early jungler, så gør det altså lidt svært at finde ud af, hvor enden skal vi så sørge for at lægge vores træk. Skal det være bund, skal det være top? Hvor er det, vi ligesom regner med, at der skal komme et pres inde? Så igen, en gangplank og en Severe en AD carry, som man også har set dominere meget, kan give rigtig meget, især team composition-wise. Så kan Severe altså gøre rigtig meget for at netop push til de her early kills. Og især når man kommer midt til late game, så har man altså også mulighed for at initiate nogle gode fights. Gangplank har lige fået en god nerf, så bandet kommer måske igen også, fordi der er en, der har været god til at spille ham, men ikke en af de top picks, jeg vil kunne se mere i forhold til det nerf, han lige har fået. Nej. Og det er helt sandt, altså Gangplank og Sivir, de er også to, der er lige blevet nerfed, så selvfølgelig du kan tage dem væk, de rigtig stærke stadigvæk. Det er jo det, her der ser vi altså Graves. Muligvis en jungle Graves er altså også noget, der er stærkt, og især også i solo queue ser man det ofte har altså meget potentiale og er rigtig tanky, når man først kommer ind og begynder at vise sig på junglen af. Og til gengæld kommer der en Karma og så en midlaner. Muligvis kan der også være toplane. Hvordan ser du de to picks over på BX3 side? Altså, det der er jo også, det er Karma, hun bliver tit flexet rundt, så hun kan sagtens gå midt, og hun kan sagtens gå support, så lige nu ved vi ikke helt, hvem der går hvilken vej. Også Echo kan sagtens gå ned i midlane, og hun kan også godt gå til toplane, så vi er ikke helt sikre på, hvor de går hen. Men det finder vi altså snart ud af, og jeg vil egentlig gerne se Karma gå i support, fordi jeg er ikke så vild med hende i midlane længere. Jeg synes ikke, hun er så dominerende, som hun plejede at være. Og der er også mere, hun kan virkelig lave mange gode trade-offs, når hun sidder nede på bunden, fordi kan du spille en Karma, kan du sørge for at få dit link completed, så kan hun altså komme ind og lave rigtig store skader, stadig være durable nok til at holde fighten kørende. Til gengæld kommer der altså et Ashe med et rigtig stærkt AD carry pick nede på bund over fra Marienlyst side af, så en botlane dernede fra deres side, der godt kan komme til at give lidt pres, især i forhold til, at hun har også det her chase potential med hendes first arrows. Har fået en lille nerf her i den nye patch, der lige er kommet ud, men ikke noget, der de steder ødelægger hende som AD carry overhovedet ikke. Og så har vi altså Nøje. Højst sandsynligt toplane, kunne næsten ikke se ham være nogle andre steder. Så også en god, stabil toplaner. Kan presse meget, men kan altså også blive udfordret meget deroppe, hvis man ikke spiller harmonisk i forhold til sin modstander. Lige netop. Simpelthen Marienlyst Esport. Jeg synes, de har de bedste picks indtil videre, fordi Graves er godt nok ikke den bedste jungler længere, men han kan stadigvæk lave rigtig meget skade, og især nu når Gnar, han er simpelthen en af de bedste toplanes lige nu. Han kan lave rigtig meget skade, når han bygger en Black Cleaver. Så hvis du kan sådan kombinere de to, så bliver det en rigtig god duo, du kan få op i toplane. Og som du siger, Ashe, altså hun er godt nok blevet nerfed, men det er kun hendes ranges focus, der er gået fra 5 sekunder til 4 sekunder, så hun kan stadigvæk smide rigtig meget skade. Og med sådan en Gnar, hvor du ligesom kan sætte hende op til at lave al den skade, sammen med Graves, der kan komme rigtig meget skade ud af det i en teamfight. Det kan der i hvert fald, og igen, det giver gode team composition, som vi ellers havde en forventning om, måske ikke kunne blive sat lige så højt op, når Fiora og Severe sammen med Gangplank blev fjernet via banesene. Men alligevel så picker de altså en
Nivea inde på midten, også en god midlaner, kan lave rigtig meget burst potential. Kan muligvis også blive spillet som support. Ikke noget, man ser så ofte mere, synes jeg, men kan altså virkelig være god skade dernede, fordi hun netop har den der Frost aura med sig. Men igen, så kommer der altså en Braum, der bliver logget ind her. Så Braum support sammen med en Ashe AD carry, og så har vi en Nivea mid, Nara på top lane, og en Graves, der går i junglen. Ja. Og en Vladimir, der bliver picket over. Tror du, han er mid eller top lane? Han er mid lane. Echo er simpelthen nødt til at gå top lane. Selvfølgelig kan han også godt gå jungle. Hvis det bliver helt nødvendigt, kan han godt gå jungle. Men jeg tror, han er top lane. Du sender tit Echo op i top lane. Det er den eneste sted, en rigtig god lige PC. Jungle, det er ikke hans sted længere. Det er han ikke så god til. Men altså for BX3, altså de kigger meget efter for det der pick potential. Og jeg kan godt se det virke, fordi de har altså nogle rigtig gode pick potentials med deres champions. Og i og med, at de champions, der er på Marienløs side, der ikke er så meget mobility på, så kunne det sagtens lade sig gøre nu, når de har picket Gragas, fordi den her bodyslam, den kan være rigtig, rigtig stærk. Og især med en ny patch, der har de jo sørget for, at sådan en som Gragas skal ind og ramme sin bodyslam, for at kunne få lov til at lave det burst potential, i hvert fald de gang potentials, han havde førhen. Nu er der jo kommet en ranged cooldown på, hvornår han kaster ultien til den rent faktisk rammer. For han kunne jo være instant, hvis det var direkte på ham selv. Nu går der altså 0,55 sekunder, så vidt jeg lige kan huske, før han kaster den til den rammer, så man har altså mulighed for at reagere på det. Så en presset jungler, der kommer over på BX3 side af, i forhold til, hvis man er vant til at spille ham før, så skal man altså lige have spillet på enkelte games med den nye patch, før man kan sørge for at inkorporere det. Og ellers så en AD carry nede på bunden, i forhold til, at de har en karma. Hvordan synes du, den kommer til at gå over på BX3 side af? Altså, jeg tror simpelthen, at botlane det bliver ret nemt for dem at komme til at dominere, fordi Braum, ja, han kan være rigtig stærk, hvis du kommer tæt ind på modstanderen, men Karma med hendes auto-attack range, altså der er lang, så kan Jin's Deadly Flourish komme til at virke rigtig, rigtig godt. Og jeg tror simpelthen, at BX3 de kommer til at have det rigtig godt i early game med deres pick, men hvis Marienlyst ikke falder alt for langt bagud i early game, så tror jeg simpelthen, de har en god chance for at komme ud af det her på en rigtig god måde. Det tror jeg bestemt også. Der er i hvert fald mange muligheder på begge sider. Alt afhængig af, hvordan jeg har tænkt sig at spille spillet, så bliver det altså spændende lige her at se det allerførste game til Powerlane. Det allerførste, de kommer til at skyde af her. Vi går ind i 3 minutters spectator delay. Så indtil da, så sender vi jer lige ud og hører lidt ekstra musik, og så vender vi tilbage, lige så snart vi går in-game. Så indtil da, så ses vi på den anden side. She's so far away. The world has been broke down. The world is just announced.
Så er vi kommet i gang med det allerførste game her til Powerlane. Vi sidder som sagt sammen med BX3 og Marienlyst. Lige nu skal vi lige finde ud af, hvordan de kommer til at spille. Om det var den aggressive jungle, hvor de måske kunne komme ned og invade. De har et godt early pressure med sådan en som Graves. Han kan lave rigtig meget skade. Nøje med slow, og samtidig har du også Nivea, der kan sørge for at sætte en stun ind. Så gode muligheder derfra. Sammen med Braum og sådan en som Ash kunne godt se, at det team fungerer med et early invade. Men de spreder sig altså lidt for meget ud nu og sørger for at tage den stille og roligt. Der er ikke nogen af dem, der i deres allerførste game vil prøve at se, om de kan throw den. Det er jo en best of one. Vi sidder i gruppespillet lige nu. Men lad os prøve at se, hvordan det udvikler sig her. I hvert fald 2 toplaners, der lige skal op og se. Connect er altså ind med sin boomerang her. Får altså lov til at se, hvordan Echo sidder. Altså Karma igen også. Får også lov til lige at finde det blå hold her inde i deres tribusk. Men ikke noget, hvor det ikke noget, de vil tage nytte af. Lige nu skal de bare sørge for at finde ud af, hvor står folk henne. Er der den invade i gang, eller kan de få lov til? Og faktisk her Nøje kommer måske ind lige at blive presset en lille smule. Der er sådan en som Echo skal altså ikke for tæt på i starten. Fordi Echo kan godt ende med at være en af de toplaners, der straffer ham allermest, hvis han kommer for tæt på. Nøje skal holde lidt en afstand derfra, fordi ellers så mister altså for hurtigt HP, og kan lige pludselig ende med at tabe sit prespotential i forhold til, hvis han ikke har HP til det. Og Nivea sammen med en Vladimir derinde. Hvordan ser du den combo, sådan fungerer lige nu? Altså jeg tror simpelthen, at Vladimir kommer ikke til at vinde mod Nivea, fordi jeg tror simpelthen, at Nivea hun kommer til at pushe rigtig meget mod Vladimir. Altså i starten vil det være nemmest for Vladimir, men så snart Nivea hun kommer tilbage, får sin tier, begynder at kunne få noget mana, så er det begynder at ændre sig. Og når hun så først får sit ult, så er det simpelthen, at jeg tror, at Henning 13 han kommer simpelthen til at dominere den lane indtil videre. Så kan vi jo se, at Chaos han tager så meget skade. Han tager så meget skade, men har altså også mulighed for at gå trade-off og stadig komme tilbage i HP i forhold til, at vi spiller med en Vladimir, der har så meget lifesteal. Så lad os prøve at se, om Harassen kan sørge for at blive holdt ved lige, så han måske skal begynde at passe lidt på med at trade-off. Men altså ikke noget helt vanvittigt invade eller nogen form for plays i starten. Stille og roligt kommer vi altså ud i vores laning phases her, hvor der stille og roligt begynder at blive taget noget minion farm. Starter blå buff her på Graves. Ikke noget, der er sådan revolutionerende i forhold til, at man har en Graves. Bruger rigtig meget mana, når han er derude, og skal altså sørge for at have det op, hvis han skal ud og presse lanen. Med lige at tage en blå, en enkelt jungle cape, ned og tage en rød, og måske komme ned på bund. Og jeg presser her, der ser vi altså Nøje tager en masse skade fra toplaneren her. Det er altså ikke noget, som han lige skal gøre alt for meget i starten, fordi kommer han for tæt på sådan en som toplaneren hop, så bliver det altså et problem for ham at komme ind og duellere med ham senere, fordi Nøje skal have noget HP til at komme ind og tage nogle af de der triple hits, så han kan få taget noget HP derfra. Har han ikke sit eget HP til at kunne gøre det, jamen, så bliver det ikke noget, han kommer til at nyde særlig godt af. Der står altså også en potion derovre på toplaner, så lad os prøve at se, hvordan det kommer til at fungere. Og jeg er lidt interesseret i Graves' start, altså hans jungle path, fordi han går simpelthen efter en full clear, og det der er sjovt ved det er, at Graves i min optik, lige nu der skal han køre efter at være det der early game. Og det kommer han simpelthen ikke til, fordi han tager så meget skade lige nu, men han har godt nok meget liv tilbage. Så han kunne sagtens begynde at gank, men jeg tror ikke, han har flere potions tilbage, så vidt jeg kan se. Så han begynder altså meget skade. Godt nok har han sin passe, hvor han får meget armor og magic resistance, men det kræver altså, at han er healthy, hvis han skal være med til at sørge for, at Marienlyst e-sport kommer igennem det her. Og du kan se, han er nede i bunden, men han ved godt, at det kommer simpelthen ikke til at lykkes i bunden. De er alt for pushed in. Og Ash og Braum, de kommer ikke tæt på Karma og Jhin. Karma og Jhin, det er dem, der kommer til at dominere den her lane phase. Også mere, fordi hvis de endelig prøver at se, om de kommer ind på dem, så har de altså både Karma og Jhin, der kan sørge for at lave noget knockback på dem ved at lave det CC, der skal være til for at komme tilbage i deres eget lane. Og samtidig så vil du altså også have en Marienlyst botlane, der måske vil miste et par enkelte minions til deres tårn, hvis de prøver at lave det her push på. Vi har altså lidt pause her. Jeg ved ikke lige, hvad der skyldes, men indtil videre ser det ud som om, vi har nogle mikrofonproblemer derovre på det røde hold side af, det vil sige altså BX3. Indtil videre prøver vi lige at se, om det stadig kommer til at være noget, der tager længere tid, men indtil da, så smider vi lige noget musik på til jer, og så kommer vi tilbage lige så snart gamet det starter igen.
Så er vi altså kommet tilbage igen. Det synes som om, de har fået fikset deres mikrofonproblemer her. Og igen en bund, der bliver presset ned på halvt HP her. Og Jin sørger sig for stadig at lave noget damage derinde. Det er altså et meget presset botlane, vi har her. Ender Ashe med at komme bagud. Så kommer hun altså til at få det svært dernede. Bliver altså også ramt af granaten til på. Når næsten at få med dobbelten her. Bliver altså nødt til at back her nu og mister en masse minions, på trods af at hun allerede er kommet lidt bagud. Så problematisk for dem dernede. Også svært for Graves at komme ind, som vi snakkede om. De skal altså sørge for at holde den cirka midt på lanen, så de ikke ender med at komme ind og fight blandt enemy minions her early game. Det kommer altså til at være et problem. Og det som du siger, altså, det er et virkelig problem for Marienlyst e-sport, at Ashe hun kommer bagud, fordi ja, du kan stadigvæk initiate, men hun er din primære skade i midgame. Altså godt nok kan du få Gnar frem, men Graves, altså Maxilon, han sigter simpelthen ikke efter at komme op i toplane, han har ikke været der endnu, og Gnar han falder bare længere og længere bagud, og det dur simpelthen ikke for dem, fordi de skal have den Gnar kørende, han skal have den der Black Cleaver. Hvis han ikke får den Black Cleaver, så begynder de simpelthen bare at falde bagud, de kan ikke få det split kurs kørende, midgame går ned, og Maxilon prøver at komme ind i midlane, men altså, Arceus han får simpelthen ikke hvad? Altså der er i hvert fald mulighed for at kunne få lov til at tage kill her, men igen, det er altså sådan en som Vladimir, du spiller mod, det er over i enemy minions. Så kommer der næsten en rigtig god Q her, ender altså med at komme ned i pølen, og kommer en teleport, der sørger for at presse det tilbage igen. Så igen et team, der sørger for at holde styr på det hele, men tæt på at kunne få et first blood. Stadig havde muligheden for at komme væk med Flash, har også Ghost, hvis det egentlig er. Men igen, sørger altså for at være opmærksom på det. Kommer en Echo og sørger for at stoppe midt-killet her, men igen, kunne være godt for dem at ligesom vælge at tage midlane, som er det sted, hvor de presser. Så de er nødt til at hoppe derind på, og så kan Graves begynde at komme ned mod bund og begynde at hjælpe der måske. Igen har vi ham altså inde på midten, men mangler lidt af den der movement speed for at komme derind. Her der ser hvorfor Graves måske ikke er den bedste jungler til lige præcis de her situationer, fordi de har meget passive laners, når de tænker på både top lane og mid. Fordi sådan en som Vladimir behøver ikke nødvendigvis at stå og farme sammen med de andre midt ude i det hele. Han kan sagtens komme frem og farme foran tårnet, hvis det er en nødvendighed. Og det samme kan sådan en som Echo gøre. De er begge to rigtig gode til det. Til gengæld har vi altså her bund en Graves, eller en Gragas sammen med en Jin, sammen med en Karma. Prøv at se, om man kan flash body slap. Rammer altså ikke her, men til gengæld så kommer der en Jin ind, sørger for at connect på. Men her der ser vi jo stærk Braum som support, sørger altså for at sukke en masse skade her. Så måske et team ikke havde forventet, der kom ind og kunne sørge for at neglecte et gank her. Det var et Marienlyst hold, jeg ikke havde forventet. Et tremandsgang, hvor de kunne dodge det. Men til gengæld her, der ser vi altså midlane kommer Echo ind mod sådan en som Anivia. Anivia er lidt i problemer her nede på 3 bar HP. Når altså kommer væk med bruger flashen, så igen ikke noget spildt over fra BX3 side af, men til gengæld så har vi altså en Anivia, der begynder at blive lidt presset nu. Og især når man spiller mod sådan en som Vladimir, der ikke rigtig har noget skade i starten. Og jeg synes egentlig, det er helt fint, at du giver op et flash, for at Knarren kan komme forbi. Fordi igen, Ash skal altså begynde at passe lidt på her. Har en god team composition her nede på bunden, fordi ender hun med at blive sat fast. Hun har ikke nogen gap closers til at komme væk, og de begge to har altså long range damage for at kunne få hende ned i HP igen. Og de bliver straffet selv ind under tårnet. Så det skal de altså begynde at holde lidt øje med, og igen passe på med at stå for tæt på, fordi igen kan vi se, hvor meget skade de tager, på trods af alle deres minions ind under deres eget tårn. Til gengæld Graves kommer ind mod midten igen. Gragas kommer bagfra, ja måske en Graves problemer, der kommer Gragas ind desværre lidt for sent. Så har vi altså Graves, der måske prøver at pushe en enkelt gang mere. Der kommer en god push op og komme ind. En ulti kan måske være mulighed for ham, lige præcis at få ham med en flash. Ikke måske det, de skulle have gjort i forhold til det. En offensiv flash sørger for at skabe foran 2-1. Men igen, det er altså Graves, der tager begge kills. En god jungler at få kills på, men igen, skal altså helst give midlane lidt mere arbejde med. Har fået 2 assist og en midlaner dernede, men lad os prøve at se, hvordan det kommer til at gå. Altså, bare det, at der kommer kills for Marienlyst, er så vigtigt. Altså, de er 400 gold bagud lige nu, og for dem, der handler det simpelthen bare om at komme igennem det her early game. Altså, hvis de kan få det første towers, så er det rigtig fedt, men det får de højst sandsynligt ikke, fordi de bliver pushet over det hele. Men som sagt, de skal bare igennem early game, det er det, der er deres prioritet. Og i og med, at de kan få nogle penge over på Graves, som er deres early game carry, så er det så godt. Og nu skal jeg bare se, om man ikke kan få brugt de penge til at hjælpe måske midlane endnu mere, fordi de har været ret succesrig for ham nu. Men jeg vil altså gerne se ham komme op i toplane. Jeg vil gerne se Gnar komme i gang, fordi han er simpelthen den, der kan hjælpe dem så meget i mid-game. Og indtil videre, så er Nivea, hun klarer sig jo fint. Du kan sagtens få meget af det at CS. Hun skal bare bruge sin ult. Det er jo det, sådan en som Nivea, når hun først kommer i level 6, så har hun altså ikke problemer med at holde sin lane væk fra minions, men til gengæld så skal de altså begynde at kigge på den bund. De bliver stadig presset ned under tårnet og har mistet halvdelen af det, så det bliver måske det tårn, så vi ser et BX3-hold sørge for at komme ned og se, om de kan fight for, og igen, Ashe har altså meget skade. Masser af rest, det kræver ikke rigtigt, at de selv mister HP, så det gør også bare, at tårnet igen bliver ved med at blive presset hele tiden. Anivia prøver at se, om hun kan lave skade, men har altså ikke nok burst til at kunne kæmpe mod sådan en som Vladimir, der bare kan blive ved med at stå og lifesteal sig selv op.
Så midlane vil være et godt sted måske at finde et gank, men måske ikke lige der, de skal sætte presset lige nu. Jeg kunne som også, der er bedst set op på toplanen, og vi har altså en Gragas, der måske prøver at se, om man kan komme derop. Nøje har lige taget sin Evolve. Men til gengæld så er der altså en Vladimir her, måske lidt problemer, ender med at proc sin Ghost her, kommer væk derfra, men til gengæld så er der altså 2 mennesker, der sørger for at chase ham væk derfra, og holder ham på afstand i forhold til ikke at presse midten så meget mere. Så lad os prøve at se, om Graves måske finder ham igen. Der er altså ikke nogen... Der er ikke nogen ghost på ham, han har stadig flashen, men til gengæld er han altså lidt aggressiv med at være over enemy jungle her, så møder han altså Karma, kan få et rigtig godt spirit igen her. Lad os prøve at se, om det er muligt, der kommer altså til, hvor Graves er i rigtig store problemer her, får altså ikke mulighed for at komme væk derfra, og der kommer det sidste last hit herfra, så Vladimir double buff transfer direkte til, og det åbner altså op for den første Infernal Drake, som er en rigtig, rigtig stor Drake at få i starten. Den giver så meget ekstra skade, når du er inde i teamfights. Og i og med, at... when der er Arceus. Til gengæld så er der altså også mulighed for at kunne tage en Anivia herinde. Skal måske prøve at se, om de kan få ned i en æg. Har ikke rigtig noget mana til at kunne sørge for at shutdown sådan en som Vladimir. Han ved også godt, at hun ikke kan gøre noget, så derfor kan han få lov til at blive stående herinde. Jungleren er lige død, er tilbage i basen, så derfor kan han blive ved med at holde presset på hende. Kan prøve at se, om han kan få taget de her ekstra last hits, inden han selv begynder at gå tilbage mod tårnet. Og så lad os prøve at se, om de måske kan få et lidt større udfald op på den toplane, fordi jeg kunne godt forestille mig, at enten så bliver det der, de begynder at presse over for BX3 side af, eller også så begynder de stadig at holde den på midten, fordi bund klarer sig rigtig formidabelt lige nu. Ja, det er simpelthen det er rigtigt, men jeg tror også godt, de kunne gå ned i bund og simpelthen tvinge noget mere igennem, fordi Jhin lige nu, han har fået en Infernal Drake. Han har sit første item, Armor Pen item. Han kan lave så meget skade, og hvis du bare kan fjerne Braum, så er Ashe simpelthen så nærmest bare død, altså hun kan ikke gøre særlig meget. Hun har godt nok sit flash, men Gragas har også et flash, og han kan body slam samtidig. Så jeg tror simpelthen, at jeg godt kunne tænke mig at gå ned i bunden, bruge det første Armor Pen item for Jhin, bruge hans ult, og så simpelthen bare dræbe Ashe, fordi det er simpelthen en rigtig god måde, fordi de har givet op på toplane, Gnar bygger ikke Black Cleaver, så indtil videre, så er Echo simpelthen ikke i store problemer i forhold til split push, så bottom lane vil simpelthen være mit prioritet lige nu. Også altså midlane i forhold til Marienlyst, der er du bagud, og Vladimir, jeg vil sige, at han scaler bedre end Anivia, så indtil videre, altså bottom lane, hvis du virkelig gerne vil skubbe, men det behøver du teknisk set ikke, fordi de er så langt bagud, at det kræver lang tid før Marienlyst kommer tilbage det her. Men jeg tænker også, at BX3 har gode muligheder for at tage et first tower nede på botlane. Det har altså ikke mere end måske 20% HP tilbage, og det gør måske, at de kommer til at stå lidt i problemer, hvis de skulle ende med at tage en teamfight dernede. For som du selv siger, tårnet er på low HP, de har en Gragas, der har mulighed for body slam sammen med en ulti, for at føre dem tilbage i Jhin, og lige så snart Jhin så får mulighed for først at angribe, så laver han altså store mængder af skade sammen med sådan en som Karma. Men til gengæld 2 er gået tilbage her nu. Der står både en Karma og en Jhin nede på bunden. Har de givet det første tårn op? Det vil jeg sige, de har. Altså, de kommer ikke tilbage i tid til at redde det tower der. Jhin har så meget skade, at nu må det simpelthen være død. Du kan se nu, tower, det dør nu. Det hedder nogen kalder det first brick tower gold til, men Echo i toplane. Echo kommer desværre til at gå lidt for langt frem, men igen når så lige at få det tredje proc, så han ender med at få det ekstra movement speed. Havde han ikke noget at få det tredje proc på hans passive. Så har vi altså Gragas her, så for at få en rigtig god ulti ind for fanget Nivea på en god måde her. De ved godt, hun har æg op, så de skal stadig passe lidt på med at komme for tæt på, når så lige præcis ikke ryge ned. Så et godt gang derfra, men til gengæld så har vi altså stadig en Echo op på toplane, lidt i problemer. Men sørger altså for at komme godt væk derfra. Bruger sin gap closers klogt, og sørger for at komme væk fra et two-man gang, og så ind på midten. Jeg ved ikke, altså jeg synes, at Nivea står lidt i problemer. Hun kan ikke få lov til at gøre noget. Nu kommer der muligvis i hvert fald halvdelen af det første tårn på midten rører ned her. Stadig 3 mennesker, der pusher. Ikke nogen, der kan komme ind og stå på dem. Tæt på. Braum skal altså også passe på, at Mega kommer for langt ind på dem. For de laver rigtig, rigtig meget burst damage, hvis de ender med at tage tårnet ned og kunne trække ham frem. Og udover at du mister sit overvend, også toplane, nu kommer der curtain call. Nu kommer Jhin altså med ind i kampen her. Prøv at se, om man kan sammen med Echo. Han har stadig sin sheen, så har gode muligheder for at komme ind og lave en masse skade. Men skal altså stadig passe på med Graves. Han har 2 kills, så ikke en, du skal ind og fight med, medmindre du sørger for at komme ind på ham først. Andet tårn ryger ind på midten, så BX3 ligger altså rigtig fint i starten. Sørg for at komme foran med lige omkring de 3.500. Ja, og altså, nu har de 2 towers i lead. I deres vigtigste lanes er de langt foran. Altså deres bottom lane er godt nok ikke lige så langt foran som deres top lane eller deres mid lane, men de er langt foran, og Jhin er simpelthen bare bedre i midgame end Ashe. Så for Ashe betyder det simpelthen bare, at der kommer til at gå lang tid før hun kan gøre noget. Nu mister de endnu et tower, og BX3, de begynder bare at dominere det her game, og Marienlyst får først deres første tower nu, men det er lidt for sent, de begynder at få de her penge.
Men det er også med det, at de står 3 mennesker op på toplane, og Pushing nu har altså en Vladimir ude på siden, samtidig med de 2 nede på bunden, der sørger for pres. Så igen har de gode muligheder for at sætte en teamfight op, hvis de gerne vil. De er en person mere op på toplanen. Men skal igen også passe på med ikke at blive alt for aggressiv. De er foran nu. De skal tage det stille og roligt, sørge for at back off og bruge de penge, de har fornuftigt. Sørge for at sætte en teamfight op efter deres præmisser. Og ikke ende med at gå under i tårn, for det ser man ofte, der kommer til at ske, hvis man bliver lidt for entusiastisk i forhold til, at man ved, at man er foran og gerne vil sørge for at snowboard. Så et team, der skal sørge for at spille efter, hvad de har. De har fået en Inferno Drake. Der er 1,5 minut til den starter igen. Så lad os prøve at se, hvordan den næste drag kommer til at have impact. Igen et midthold her fra Marienlyst, der prøver at se, om de kan få deres tower pushing lidt op igen. De ved godt, de er bagud, de skal indsamle de her penge tilbage igen. De har tabt en masse på far, især hvis du kigger ind på midtlanen. Så der er altså en 45 CS, der er til forskel. Det er rigtig, rigtig meget efter 15 minutter. Og især når de ikke har haft den store teamfight derinde, andet end de bare har stået face to face. Til gengæld Graves, det er de problemer her. Den kommer til at ramme perfekt W her, sørger for at tage ham ned. Bruger endda sin heal, på trods af at han var lidt bange for, at der måske var det sidste burst for Graves. Så et solo kill her for Jin mod deres eneste carry over på Marienlyst, der har fået kills. 2-3-0 står der altså til Graves, og Jin med en 1-0-1. Så en AD carry, der føler sig selv confident nok til at tage den eneste modstander over på Marienlyst, som rent faktisk kunne gøre noget i en teamfight. Ja, og det er simpelthen... Graves er den, der er længst foran lige nu på Marienlyst Esports side, og i og med, at han bare går så nemt ned til tide, altså Jin, det er ikke særlig godt, det er ikke særlig betryggende. Og det betyder også bare, at Marienlyst, at deres bedste champion, ikke klarer sig særlig godt. Det tyder ikke godt. De er langt bagud. Og for Gnar, vi kan nu se hans første item. Jeg vil gerne have haft, han byggede en Black Cleaver, han byggede en Frozen Mallet, og der kom simpelthen et Ashwold. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det skulle til for, men det kom. Det var højst synligt for at se, om de kunne prøve at stoppe den røde buff, men Graves sørger for at komme ind og smite-stile den, så de igen er med at tage den buff. Men igen skal altså passe lidt på, nu spawner dragen, så de ved, at han ikke har nogen smite op, og ergo så er det altså en gratis drage her til BX3. Og igen begynder de at presse ind på midten, prøve at se, om de kan trade off nogle af de her objectives, fordi de ved godt, at de kan ikke få lov til at tage dragen, så hvorfor ikke prøve at se, om de kan få taget så meget af det her tårn, de overhovedet kan. Og jeg vil simpelthen sige, at få det her tårn, men det kan godt være, at vi får en teamfight nu. Altså vi har 2 mennesker, der står der med sørger for at bare presse den væk fra tårnet, mens de tager dragen ned på det røde hold her. Jin sørger for at give en god massiv skade, der ligger der på. Ultien kommer derfra, sørger sig for at finish ham af fuldstændig. Og så har vi en Vladimir, prøv at se, komme ind og connecte her. Rigtig godt teamplay her, sørger for lige at komme ind og ramme med poolen. Så han connecter ind med sin W fra Jin af. Den enkelt er sådan en som... Echo lidt i problemer. Han havde guld. Så... Han brugte ultien rigtig godt i forhold til, hvis han kun spillede mod sådan en som Nøje, men havde altså en Graves stående ude på sidelinjen og var klar til at hoppe ind. Men igen, så selvom de mister Echo op på top, så er de stadig 2 mennesker om det, og de har sørget for at presse sådan en som Braum helt tilbage. Så det giver altså et gratis tårn derinde. Måske kan de nå at få tradet det tilbage heroppe på toplane. Et rigtig godt trade-off, hvis det kunne være, fordi det giver dem nemlig mulighed for at få de her penge tilbage. Ja, altså tårnen det går ned rigtig hurtigt. Hvis de kan få de her penge, så er det super godt. Men altså, vi bliver kollapset nu. Det her, det kommer ikke til at gå særlig godt for Graves og Gnar. Men det ser ud til, at det måske kommer væk. Altså Vladimir ved, at nu skal han ind i midlane, fordi der bliver pushet der. Og de bliver nødt til at holde de her towers, for ellers så begynder de simpelthen at miste alt for meget gold. Det har de allerede gjort på de 3 towers, de har mistet. Det er også det, på trods af, at de fik en drage, og de sørgede for at holde presset på midten, så har de altså stadig udlignet over for Marienlyst side af, så selvom de tager lidt objektiv på dragen, så er de altså stadig holdt sig nogenlunde op, på trods af, at de er et presset hold lige nu, der ikke selv kan bestemme, hvornår de har lyst til at tage fightsene. Så jeg vil sige, den her, selvom de mister dragen, gik den stadig til Marienlyst side af, for de sørger sig for at holde presset op, indtil sådan en som Ash og sådan en som Graves og Anivia late game kan få lov til at få deres far op og få lov til at få deres skade op. Fordi Nøje lige nu har altså lang vej hele vejen op til sin Black Cleaver. Selvfølgelig med Frozen Mallet giver det mulighed for, at de kan få lov til at vedligeholde en teamfight, men det er ikke dem, der tager dem. Det er ikke dem, der sørger for at sætte op, hvornår teamfighten skal være der. Det er indtil videre BX3. Så problem for dem at sørge for at komme ind og lave den skade, der skal være, hvis en teamfight udbryder. Så lad os prøve at se, når den første endelige teamfight, 5 mod 5 teamfight kommer. Lad os prøve at se, hvordan den ender med at gå. Og det er det, jeg vil sige også i forhold til det med dragen. Det er simpelthen, at dragen, det er en langtidsinvestering for BX3 på det her tidspunkt. Fordi det var en win-drage. Det vil sige, at de kan simpelthen gå hurtigere rundt på mappen. Og det betyder jo også, at de kan pick people ud af position rigtig hurtigt lige pludselig. Og det er simpelthen noget, Marienlyst Esport bliver nødt til at tænke over, fordi deres carries, Anivia og Ash, har ikke særlig meget mobility. Og det betyder altså, at de skal passe rigtig meget på, nu når BX3 kan løbe rigtig hurtigt.
Lige præcis. Men igen, de har god disengage, hvis det endelig er. Så lad os prøve at se, hvordan teamfights kommer til at være. Jeg kunne godt forestille mig, at sådan et som Marienlyst godt kunne prøve at bruge Ashes ulti for at komme ind og lave et initiate. Måske på en, der står for sig selv. En eller anden, der måske er lidt out of position, og så prøve at komme tilbage i gamet på den måde. Man skal altså også passe på, at de ikke baiter sig selv ind i en fight, det ikke kan stå ved. Fordi de netop ikke har den skade, der skal være til det. Altså igen, de går efter late game. Anivia er en late game ability power carry. Og du kan se det på hendes build også. Altså hun går efter en tier ind i en Rod of Ages. Det vil sige, at hun går efter det ultimative late game. Hun går efter så meget skade som overhovedet. Blue buff går simpelthen over til Graves. Det havde været fedt, hvis hun kom over til Anivia. Men igen ender han altså med at bruge smiten for at stjæle den, og det gør, at de igen kan få lov til at tage et objektiv herom. Nu kommer der altså en Rift Herald, og hvis den kan gå over til Echo. Echo er i forvejen så sindssygt dominerende mod Gnar. Og hvis de så får den der Rift Herald over til Echo, tror jeg simpelthen det var. Måske. Det er Echo, der har fået den her. Echo har sammen med Triforce og Rift Herald altså en massiv skade i nord og en rigtig god buff til, når de begynder at lave teamfightsene. Og kan altså sørge for at split push nu, og i hvert fald face 2 champions, uden det er et problem for ham. Ja, og samtidig med det, Gnar har ikke bygget for at split push mod Echo. Han har bygget for at overleve mod split pushen, i og med at han har en Frozen Mallet, han kan kite Echo. Men det er simpelthen ikke nok. Jeg vil gerne se den her Black Cleaver, den har også givet dig liv. Den har givet dig mere skade. Og hvis du var lidt mere selvsikker på dig selv, så kunne det eventuelt have været måden at få det. Men nu mister du et tower i top. Så det er simpelthen noget, der måske er svært, men vi ser måske en teamfight komme ud. Teamfighten bryder i hvert fald ud her. Vi har Echo, der blev ramt af Ashes ulti her, men igen, de har altså ikke nok skade for at kunne vedligeholde det, og så står Brahmas lige pludselig problemer. Ender med at bruge en exhaust på Jin, men igen ved godt, at han kan så for holde tilbage, og Graves kommer bagfra. Prøv at se, at man kan komme ind og tage backline, men igen altså ikke mulighed. God flash med en body slam, sørger for at finish ham af sammen med Jin. Og så har vi altså en Vladimir, der i problemer her, men igen, der kommer et slag fra sådan en som Nøje, der sørger for at tage ham ud. Men igen, et team, der sørger for at spille samlet, finder ud af, hvorhen de skal være communicator, og sørger for at sige, hvornår de er presset. Sådan en som Graves kunne godt have lavet et dominerende play ud på bunden, men til gengæld så kommer Anivia altså ned her under 200, kan de godt nå at tage ham. Graves han er ikke i syne for om 12 sekunder, så det er et problem for ham at skulle sørge for at defende det her tårn her. Der er 2 op, der er Asher, der er Brage, men igen, hvis tårnet ryger, så har de altså åbnet basen. Så lige nu et hold på Marienlysts side, der er problemer. 2 sekunder til Graves kommer tilbage, kan altså få lov til at defende den her inhibitor, men nu er basen åben. Det var et problem for dem, når de skulle sørge for at holde sig defensiv og komme late game. Og bare det, at de har det tower, det betyder så meget, fordi nu kan de simpelthen sætte Echo til toplane, de kan gå ned i bottomlane med resten af deres team, og så kan de begynde at split push med Echo. I og med, at de kan gøre det, så kan de putte pres på toplane inhibitor. Gnar kan ikke håndtere Echo i det øjeblik, og det betyder simpelthen, at det bliver meget svært for Marienlyst e-sport at bestemme, hvad de skal. Fordi hvis de går imod de 4 mennesker i bottomlane, så disengager de med Gragas' Explosive Cask og Karmas Mantra Shield. Det er simpelthen en svær beslutning, fordi altså, du kan heller ikke dræbe Echo, han bruger bare sit ult, og så er han væk. Men det er det der, vi endte med at se, at Ash brugte ultien på Echo, han røg på cirka halv HP, og så var det, de begyndte at splitte sig lidt op i teamfighten. Så var det, der kom en Graves ud fra højre siden af, og prøvede at se, at man kunne komme ind bagfra og fjerne backlinen. Men allerede der havde sådan en som Gragas altså lagt mærke til ham, og så for at komme ind og bodyslam ham væk fra Jin, som sørger for at kunne få lov til at ende ham derfra. Og Vladimir sørgede for at holde deres backline langt nok væk til, at de kunne få lov til at tage 2 mennesker. Så alt i alt et hold, der spiller efter de præmisser, de har. Vladimir ved godt, at han laver en god standard massiv skade inde i midt-gamet her nu, men det er ikke en af de dominerende, der har været. Dengang så har vi altså her en ulti, der kommer fra Asha ind på sådan en som Gragas. Kan godt være lidt problemer her. Jin står stadig op på backline, og så man kan tage sådan en som Brage ned. Når lige præcis ikke kommer væk, der kommer en volley her og tager ham ned, men til gengæld så har vi altså Echo her, der tager Nøje ned. På trods af, at han er så tanky, så kan han altså ikke få lov til at fight ham her. Gragas Graves prøver at se, om han kan få lov til at fight ham her. Echo imens presser altså ned på inhibitoren, og så er det Graves, der er lidt af i problemer her, bliver chased ned. Her kommer Mantra Shield, du snakker om, som giver det movement speed, de skal have, og lige pludselig så er det altså sådan en som Jin, der tager dem ned. Og imens på bunden, så får de lov til både at tage et tårn derfra, de har taget Graves ned, nåede ikke at få inhibitoren til gengæld, Anivia nåede at komme ind og defende den derfra, men havde inhibitoren faldet, så var det altså en rigtig god teamfight, der kom over fra BX3 side af. Men simpelthen den måde BX3 spiller på, det er så fantastisk lige nu, fordi altså de havde Echo i toplane, han fik Gnar. Han klarede sig selv. I midlane, der fik de også et kill, og de kan godt nok grakkes op, men det er til at overleve, fordi det betyder simpelthen at nu, at de fik et tower i bottom lane, de får endnu
en vinddrage. Og de får simpelthen mere movement speed. Nu er det 45 ekstra movement speed, de får. Det er rigtig meget. De kan komme rundt på mappen rigtig hurtigt. Echo får også rødbuff. Altså, Gnar kan ikke gøre noget mod Echo. Og BX3, de dominerer simpelthen det her spil. Presset er måske for stort for Marienlyst lige nu. Det tænker jeg også, fordi Riftel er stadig aktiv over på sådan en som Echo, og han ved godt, at han kan få lov til at presse. Så problemet er lidt, at de kan ikke få lov til at tage teamfightsene, fordi Echo kan få lov til at tage 1 til 2 mennesker selv, hvis han har lyst til det. Vi så sådan en som Norris, der burde kunne få lov til at presse ham frem og tilbage, selv med en Frozen Mallet, var altså ikke nok til at kunne tage Echo ned, eller i hvert fald sørge for, at han kom i problemer. Så de skal altså passe på, når de begynder at tage de her fights her, fordi både bund er begyndt at presse, og der bliver pinget ned både på bundtårnet og på sådan en som inhibitoren. Så de har gode muligheder for at split push, og især sådan en som Echo har gode muligheder for det. Han har ikke teleporten op endnu, men hvis de bare sørger for at danse rundt omkring Baron, samtidig med at han tager den dernede, så skal de ikke være bange for, at der ender med at være et team. En teamfight, de ikke er klar på. Lige netop. Og altså igen, du bliver nødt til at sende Gnar ned i bunden mod Echo, fordi han kan ikke hjælpe hans team på andre måder. Han har ikke nok damage til at være god i teamfights. Han er ikke tanky. Han har ikke nok CS til at have items. Og selvfølgelig kan de bare gå på Baron. Altså Echo, han er nede i bunden. Han har snart TP. Gnar har godt nok TP. Men altså Marienlyst, de ved ikke, det sker. De har ikke nogen wards. Og de kommer til at miste Baron lige om lidt. Så Echo, igen, hans split push, det bliver stærkere og stærkere. Nu kommer Marienlyst, og Ul kommer ud for Ash. Ul, de kommer rammer til gengæld Jin lige i ryggen fra, ender altså med at blive taget ned af Graves her. Så rigtig god ulti, så for at ramme lige præcis det target, den skulle have fat i. Men til gengæld så rører der altså også en Graves ned her. Prøv at se, om de kan komme ind og initiate herfra. Braum når lige præcis at ramme Karma. Og så er der altså flash, der bliver brugt. Men igen, så ser vi altså noget på bunden, hvor stærk Echo han er. Kommer ind på det andet inhibitor, der ikke er gået ned endnu, men har altså gode muligheder for det. Så lad os prøve at se, hvordan det kommer til at stå med henhold til den. Her der kommer der en Vladimir, ser man kan få fat i Ash derpå. Står altså med 2 andre spillere, de bliver nødt til at trække sig tilbage for at komme ned og hjælpe mod Echo, og lige pludselig står de altså i problemer. Det endte med at være et team, der var foran i den her teamfight, og mister altså lige pludselig også en Anivia op på toppen. Samtidig med, at de mister en inhibitor og et tårn ned på bund, men så er det altså en Echo, der ender med at falde til Gnar. Men Anivia falder op på toppen, en inhibitor og et tårn bliver taget samtidig med, så et even trade-offs på begge sider, det kan næsten ikke være bedre for BX3 lige nu, fordi det er bundinhibitoren, der er faldet. Det åbner en Baron op på alle måder i forhold til, at sådan en som Echo stadig kan split push op på toppen. Ja, altså Echo kan jo stadig split push op på toppen, som du siger. Han har stadigvæk sin teleport, og de kunne sagtens have fået Baron der. Jeg er ikke helt sikker på, hvor Arceus, altså Vladimir, var henne. Det er mig lidt et spørgsmål, han skulle have været, og det går væk. Man kan også diskutere, hvorvidt Echo egentlig skulle have teleportet ind. Men i og med, at tid han døde så tidligt, som han gjorde, så vil jeg sige, at det er fint nok, fordi han fik en inhibitor. Og som du siger, altså, Baron inhibitor, som man kalder den nede i bunden, er åben. Den er død, så nu kan de begynde at Baron dance. Og der går nok ikke så lang tid, før BX3 får den Baron og begynder at kunne lukke spillet. Det er også, jeg tænker, fordi top-inhibitoren er jo åben. Hvis det endelig er, at de ikke føler sig confident nok ved at tage Baron, så har de altså mulighed for at gå ned. Men til gengæld så kommer der altså en Braum lidt for tæt på her. En Jin, der giver massiv skade og ender med at tage Braum ned, på trods af, at hans skjold var op. Her kommer altså ultien fra Anivia, altså, du skal passe på med at stille dig for tæt på. Hun skal altså ikke for tæt på Echo og sådan en som Gragas, fordi hun har ikke nogen gap closers. Hun har ikke mulighed for at komme væk derfra. Hun har selvfølgelig ultien, men det er ikke nok for at kunne sørge for at komme væk derfra. Graves mod sådan en som Vladimir. Hvordan ser du den fight komme til at stå? Vladimir har altså lidt... Vladimir heals og... Vladimir heal, god continuous damage, men til gengæld Graves har altså også god burst potential, og lad os prøve at se, der er stadig fight op på toplanen imens. Lad os prøve at se, kommer Graves når altså ikke at tage ham ned. Outplayet til det sidste, og igen så ryger inhibitoren her. Så havde mulighed for at kunne tage Baron, hvis de har lyst til det. Stadig 5 mand op, og den eneste, der er low, det er Vladimir, som kan få lov til at lifesteal sig på nogle minions. Og det er 10.000 gold, som BX3 nu fører over Marienlyst e-sport. Hvis Baron ikke var død før, så er den død nu, når der er 25 sekunder tilbage på Graves. Altså, de kommer ikke til at stile den her. Marienlyst, jeg tror simpelthen ikke, at de har en mulighed for at komme tilbage i det her spil. De har 2 inhibitors nede, nu er de også en Baron nede. Og Echo behøver ikke engang gå ind i midlane for at hjælpe hans hold, fordi han er så langt foran. Han kan gå ned i bunden, han kan gå op i toppen, og resten af hold kan gå i midlane. Der er stadig ikke nogen, der kan gøre noget mod Echo, så det er simpelthen bare stille og roligt og kvæle Marienlyst, og så er spillet efterhånden ved at være død ud. Ja, man skal også tænke på, at de har fået 3 drager, både den Infernal og 2 gange Airdrakes. Det vil sige, at de har movement speed, de har mulighed for at kunne give en ekstra skade i forhold til
til når de teamfighter, men igen, Baron buffen kommer til at give det ekstra pres på midten. Der kommer minions, der presser for både top og bot lane. Så Marienlyst problemer i forhold til, at de ikke rigtig kan holde alle 3 lanes. Der er ikke nogen af dem, der kan sørge for, hvis de split pusher med nogle af minionsne. Der er ikke nogen, der kan holde dem tilbage. Og ender de med at få taget en teamfight ind under midten, så er det altså et problem. Ash skal måske passe en lille smule på her. Bliver altså ramt en gang. Den sidste gang kommer næsten der kommer lige en Gragas ind. Så var til Ash ud, men ville have været taget ud af Jenny her med hans ulti. Så en AD carry, der skulle have været med i den fight, der kommer til at være nu. Bliver problemer og god boldslame, sørger for at komme ind med ulti for at fat i Graves, som er en af deres main objectives inden for den her teamfight. Så kommer Anivia derude, har ikke noget æg frem, bliver altså taget ned af Jen her, og så er det 2 mennesker der er tilbage. Sådan en som Braum falder endnu en gang for Gragas, og så er det nøje, kan måske nå at få taget en med derind, men til gengæld så kommer der altså en Echo, sørger for ulti tilbage. 5 mennesker nede, ingen døde over på BX3 side af. Det her det bliver det allerførste game, der går til BX3 i den første gruppespil her til Powerlane. Rigtig godt spil. Det var et rigtig godt spil for BX3. Jeg er sikker på, at vi bliver nødt til at holde øje med dem her, fordi de var rigtig dominerende. De vandt at spille meget overbevisende. Og Marienlyst eSport, jeg er sikker på, at de godt kunne vise noget, der var bedre. Men i det spil vandt BX3 simpelthen bare, og nu bliver de nødt til at kigge efter næste runde. Ender de med at møde dem igen, så bliver de altså nødt til at holde øje med den botlane og sørge for at holde farmen op, og måske ikke tabe de der early trade-offs. Det var ikke så meget med henhold til, hvordan junglerne spillede, fordi det var meget, hvordan lane i sig selv skulle sørge for at dominere hinanden. Botlane allerede fra starten af sørgede for at sætte en masse skade på Ash, og det gjorde hun ikke for til at stå og farme, og de blev stadig presset under tårnet. Og i det, de var så langt inde under tårnet, gav det heller ikke mulighed for, at Graves kom ind bagved, så et hold, der spillede efter alle de præmisser, de havde. BX3 indtil videre med allerførste game i første gruppespil. Ja, altså, som du siger, lanes vandt. Og igen, altså, spillet handler så meget om lanes, og du må simpelthen spille bedre, hvis du gerne vil vinde, fordi lanes er meget betydende. Men altså, i og med, at vi er færdige med første game, så betyder det, at vi smider det over til en pause, og så kommer vi videre med den næste runde i gruppespillet. Så vi ses om ikke så længe, forhåbentlig. Og vi smider lige lidt musik på, så jeg ikke kommer til at kede jer helt så meget.